Vi vil gerne starte med at definere sinus fra cosinus. Og så det, der skal bruge en enhedscirkel, som er tegnet her. Det, der er kendetegnet ved enhedscirklen, det er, at den ligger i et koordinatsystem, hvor midterpunktet er 0,0. Den har så en radius, der er 1. Så kan jeg sætte der minus 1. Og det er vigtigt, at vi skal definere sinus fra cosinus, så vi starter med at tegne en retvinklet trekant, der går helt ud over enhedscirklen, som vi kalder A, B og C. Den lille trekant, vi nu konstruerer fra punktet 0,0, altså ned fra vinklen A, skærer enhedscirklen i punktet P, som har en længde på 1, fordi radiusen er 1. Punktets koordinater bliver senere til definitionen for, hvad cosinus og sinus er. Første koordinaten til det her punkt, altså P, den kan vi gå ned og aflæse på x-aksen, som vi så kalder cosinus til vinklen, altså til vinklen A. Og går vi ud og aflæser ved y-aksen, så er anden koordinaten sinus til vinklen, som jo også er A. Og vinklen V vil være den samme som vinkel A i den store trekant. Og her der er vigtigt at huske på, at på x-aksen, som er den vandrette, der ligger altid sinus. Og på y-aksen, som er den lodrette, der er altid cosinus, der ligger der. Den lille trekant er også vinkelret og har fuldstændig samme vinkler som den store, og det kan vi udnytte til at finde formlerne for cosinus og sinus i den retvinklede trekant. Så det er det, vi gør. Vi starter med at finde forstørrelsesfaktoren fra den lille til den store trekant. Og da hypotenusen i den lille trekant er 1 på grund af radiusen i enhedscirklen er 1, så vil forstørrelsesfaktoren være den samme som værdien af siden C, for det er den tilsvarende side i den store trekant. Vi kalder den retvinklet i den lille trekant for rette vinkel i den lille trekant for D. Så vil trekant APD altså være ensvinklet med trekant ABC, og forstørrelsesfaktoren, som også er kendt som K, som Emma lige skrev, vil altså være C divideret med 1, fordi hypotenusen er C i den store trekant, og hypotenusen er 1 i den lille trekant. Så forstørrelsesfaktoren er altså C. Hvis vi skal finde siden fra A til C i den store trekant, altså den vi kalder lille b i trekanten, så kan vi tage den tilsvarende side i den lille trekant og gange med C, og den tilsvarende side i den lille trekant, den har længden cosinus til vinklen. Så vi siger, lille b er lige med C gange cosinus til vinkel A. Det kan vi omskrive til cosinus til vinkel A og den er lige med lille b over lille c. Og det er fordi, at her der har du en almindelig ligning, hvor vi skal have isoleret cosinus. Så derfor, fordi der står C gange, altså gange C, så skal vi fjerne C over på den anden side, og der omvendte gange, det er divideret, derfor skal det B divideret med C. Ja. Og videre. Det samme kan vi gøre med den side i den store trekant. Det samme kan vi gøre med siden i den store trekant, som er den modstående katete til vinklen A. Den hedder lille a, er lige med C gange tilsvarende side, altså sinus til vinkel A, og den kan vi omskrive til sinus til vinklen A, er lige med lille a divideret med lille c. Og så, det er det samme, vi har gjort
det samme, vi har gjort, fordi at der står C i gange. Så præcis den samme teknik, vi gjort, bare ved at have taget C over på den anden side, fordi de vil ramme C. Og så har vi altså de to formler, der definerer cosinus og sinus.